dag så skal vi... Nej, jeg siger det. I dag så skal vi unboxe den her kæmpe store kinderæg. Altså, det der lille kinderæg, det koster 13. Og den der Katjes halløjse indjørning koster 7. Og nu det her koster 65. Så er I klar til at åbne det og prøve at se, hvad du er til? Jeg åbner det. Er det ikke bare stort? Altså, det er sådan noget, I skal ind her. Prøv lige at se. Prøv at se en grabat. Den er på størrelse med dit hoved. Er det? Jeg prøver lige. Kan I se, hans hoved er væk? Nej, min røv. Nej, ikke helt den. Altså, det her æg. Skal I prøve at spise det? Skriv lige i kommentaren. Han skal lige prøve en hoved. Jeg tror, det var om det ligesom. Det var lige. Nå, men... Og så æder man det sgu bare. Okay, er det sådan, jeg skal gøre? Vent, Ole. Ole, stop. 1, 2, men godt nok. Det tror jeg. Måske er der en chokoladekylling i. Nej, jeg skal finde chokoladekyllingen. Der er nogle chokoladekylling. Hvordan kan du så løgn? Ja, det er... Det er hele værd. Det var sgu ikke noget værd, det her sgu. Så det var det store. Jeg tror, det er det største, vi kommer til at unbox. Jeg håber, I giver et like og abonner. Og subscribe også lige. Så vi ses. I dag er det... det er lørdag i dag, så vi skal bare have fredag.